shoes and I boarded a plane. Touchdown in the land. Auto lastbil. Vi har lige akkurat fået en ny model ind af, prøv at se her, en hybridbil, en rigtig hybridbil med, jeg skal sige dig, der er 4 stykker, der er til cola, Fanta, æblemost og vodka, hvis man har lyst til det. Der er store fælger på, 7x1 tommer, helt fantastisk, servostyring, helt flot, næsten nylakeret, men de kan lakeres om igen. Der ligger motoren, som man jo altid kan fikse med en værktøjskasse, eller en, ikke det, godt, det kommer vi tilbage til. Der er stadigvæk her fedt spor. Nu skal vi vise, nej jeg vil ikke vise det nu, jo jeg bliver næsten nødt til at vise det. I bunden, der er jo selvfølgelig servostyringen, der er jo motoren, der er det hele, der er simpelthen alt, så er der jo her servostyring. De allerfedeste på det her store stykke dejlighed, der er hydraulik affjedring på. Det er fuldstændig vanvittigt, Og her der kan jo selvfølgelig sættes et nyt panel i, ja med instrumenter som det gør noget. Og så skal der jo et nummerplader på, og så nogle fede exoser. Vær så god at komme med Linells hybridbil. Good evening! Put on my Raven shoes and I boarded a plane. Touchdown.